Hej, mit navn er Ejner, og jeg søger job i øjeblikket og prøver på at skifte spor. Jeg har tidligere arbejdet med salg, men vil gerne til at arbejde med kommunikation, sociale medier, livestreaming og den slags ting til hjemmesider, til brug på YouTube, og hvor man ellers kan få brug for at markedsføre sig selv, eller sende et eller andet ud fra en virksomhed live, om det skal være. Det kan også være som produktion af et webinar, for eksempel. Det er noget af det, som jeg gerne vil arbejde med i fremtiden, og jeg prøver på at se, om jeg kan finde et job lige nu. Så jeg håber, at den her video, den måske kan hjælpe lidt på vej til at komme i gang med et job, der har med kommunikation og sociale medier at gøre. Jeg prøver noget nyt. Det her, det er et program, der hedder iCam. Jeg bruger på det her, og normalt bruges det mest til livestreaming. Der er masser af muligheder inden for det her. Det her er kun et eksempel på, hvad der kan lade sig gøre i det hele taget. Jeg kan arbejde med salg, jeg kan arbejde med kommunikation, sociale medier. Som sagt, markedsføring. Der har jeg en uddannelse fra 1989, godt nok, men en uddannelse som økonom i markedsføring. Det sidste job, jeg har haft, der har jeg passet en webshop og klaret alle opgaver fra start til slut, fra modtagelse af ordre ind til ordren er sendt afsted til kunderne. Derudover der arbejder jeg i WordPress. Jeg kan opdatere en hjemmesides nyhedsstrøm, hvis den er lavet i WordPress, og også lettere redigering på de sider. Så jeg kan lidt af hvert, men vil gerne væk fra noget, der har med decideret selv at gøre, og så til at arbejde med kommunikationssiden i stedet for. Og det er så det, der handler om lige nu. Jeg prøver at se, om jeg kan blive bedre til det her og følger et kursus i livestreaming, blandt andet over i USA, for at lære en del mere af det her. Og der er mange ting, som jeg ikke har kunnet før, som jeg har lært ved det her. Og der er store muligheder, hvis man kan få lov til at arbejde med det. Jeg har ingen uddannelse i det, så jeg skal prøve at udvikle mig i et job, som jeg kommer til, og jeg håber, der er nogen, der kan se et potentiale i og forsøge at hjælpe mig med det. Så er der nogen, der har bud på det, så vil jeg gerne have, at I kontakter mig på mit mobiltelefonnummer. Det er 21 42 84 02. Man kan også skrive til mig på en mail, der hedder ejnerries@gmail.com. Håber at høre fra jer derude. Hej så længe.